Så er vi i gang. Mit navn er Kasper Mikkelsen, og jeg er jeres vært i dag her på Radio Debatten. I dag skal snakken handle om skolesystemer, og jeg har 2 gæster med i dag. Den første er Jens Christiansen. Velkommen til dig. Tak. Den anden det er Jonas Sørensen. Velkommen til dig. Tak. Kan du, Jens, ikke lige starte med kort at præsentere dig selv? Jo, mit navn er Jens Christiansen. Jeg er medlem af partiet Venstre, hvor jeg har været i 8 år, og jeg går ind for skoler med mindre leg og mere læring. Fint. Jonas Sørensen, kan du ikke også lige kort fortælle vores lyttere, hvem du er? Jo, jeg hedder Jonas. Jeg er medlem af bestyrelsen for Dansk Friskoleforening, og der har jeg været i cirka 8 år. Vi står for at udbrede flere friskoler i Danmark. Okay, vi går videre, og lad os da bare komme i gang med det samme. Da jeg spurgte jer, om I ville deltage i dagens debat om skolesystemer, tøvede I ikke med at sige ja. Hvorfor er skolerne et så vigtigt emne at tale om, Jens? Jo, jeg deltog på grund af, at vores skole i Danmark er blevet overgået af mange andre lande. Det kan vi simpelthen ikke have. Det er også et meget vigtigt emne at tage fat om. Vores skole i Danmark er simpelthen blevet for overdemokratisk, og børnene de render bare rundt og leger. Det skal der gøres noget ved. Det er også vigtigt for vores omdømme, at vi klarer os godt i internationale målinger. Javel, og Jonas, hvorfor vil du gerne deltage i dagens debat? Fordi jeg føler, at den danske folkeskole er et område, der fortjener meget opmærksomhed. Skolen er landets fremtid, og jeg synes, at de danske skoler har mange mangler, som for eksempel, at der ikke er plads til, at eleverne frit kan udfolde sig til det kreative. Lige nu er der alt for mange test og prøver, som for eksempel disse store PISA-undersøgelser. Nu da du nævnte Jonas, så tænkte jeg, at vi skulle begynde at snakke om dagens første emne, nemlig PISA. For det er jo ikke nogen hemmelighed, at Danmark ikke var stolte af deres middelplacering, vi fik i de første PISA-undersøgelser. Og selvom vi har forbedret os, er vi stadig ikke der, hvor vi vil være. Og det har blandt andet ført til, at regeringen har indført nationale test i folkeskolerne og længere skoledag i indskolingen. Hvordan ser du, Jens, på PISA generelt og på den udvikling, der er sket i skolerne, som følge af det middelmådige resultat? Jeg mener, at det er fint, at der findes en undersøgelse, som bruges til at sammenligne eleverne verden over på samme præmisser. Man kan nemlig bruge den til at se, om ens land sakker bagud i forhold til andre lande i verden. Derudover synes jeg, at det er en fin udvikling, der er sket i den danske folkeskole. Jeg synes, det er den rigtige vej at gå fra regeringens side af, at man har lavet nationale tests. Det er nemlig altid godt at teste eleverne på, om de har lært, hvad de skal, hvad enten det er nationalt eller internationalt. Er du enig i Jenses konklusion, Jonas? Nej, jeg er langt fra enig med, hvad Jens siger. Da de lande, som scorer højst i de til PISA-undersøgelser, ikke har samme præmisser, som for eksempel Finland bare fjerner alle de dårlige elever i disse undersøgelser. Og jeg synes også, at PISA er en overflødig undersøgelse, som tester på en helt forkert måde. Og jeg kan heller ikke se nogen grund til, at eleverne skal testes så ofte, som de gør med disse undersøgelser. Man lærer jo ikke noget vigtigt, som for eksempel samarbejde, kreativitet og innovation. Tværtimod bliver eleverne usikre på sig selv og deres evner, når de hele tiden skal testes. Man kan sagtens teste eleverne, uden at lave prøver. Man kan for eksempel lave evalueringer, hvor man snakker om tingene sammen i en klasse. Jeg tror, vi stopper snakken for en stund, men bliv hængende på kanalen, for efter pausen fortsætter debatten om den danske folkeskole. Så er vi tilbage med anden del af dagens udsendelse her på Radio Debatten. Snakken i dag handler om skolesystemer. Mine 2 gæster i dag er Jens Christiansen og Jonas Sørensen. Nå, Jens og Jonas, nu starter vi. Hvilke ændringer, Jens, vil du foretrække i den danske folkeskole? Når eleverne er færdige i folkeskolen, så skal de være intelligente, de skal være disciplinerede, og de skal være klar til at tage den næste uddannelse i rækken. Der synes jeg, at du tager fejl, Jens. Jeg synes, at de elever, der kommer ud af folkeskolen, skal være selvstændige, kunne tænke og handle selv. Derudover skal de kunne inspirere andre med nytænkning og innovation. Det skal være dannede mennesker, der kommer ud. Det er modtaget, Jonas. Vi skal lige have det næste spørgsmål. Jonas, hvis man ser på nogle af de lande, der scorer top på PISA-listerne, så er de til fælles, at lærerstillinger er meget prestigefyldt. Er det et problem for Danmark, at de dygtigste mennesker vælger andre veje end at undervise? Det er rigtig vigtigt for lærerne at lave andet end kun at undervise. Det bliver for kedeligt og ensformigt både for elever og lærere.
Hvis man så til gengæld laver sjov og kreativitet, kan eleverne blive bedre på mange forskellige områder. For eksempel eleverne bliver mere og mere åbne om deres holdninger. De kan tænke selv, tænke kreativt og tænke innovativt. PISA-undersøgelser måler også i en bestemt retning, som jeg synes er helt forkert. Hvis man havde en anden form for undersøgelse, der målte det kreative, innovative og elevglæde, ville det være en helt andet resultat. Her vil Sydkorea klart ligge nede i bunden, da lærerne langt fra tager sig af alt det, som ikke har noget med undervisning at gøre. Men hvor vi her i nogle steder i Danmark ville toppe undersøgelsen på grund af vores meget sociale lærere i friskolerne. De lærere, som vi har i de fleste friskoler, er meget prestigefyldte på en helt anden måde, og er på samme tid pædagoger, som hjælper til det frie, det kreative og innovative. Hvis man tog en rigtig undersøgelse, vil man se, hvem der i virkeligheden havde de bedste skoler og de bedste lærere. Ej, det er jeg langt fra enig med dig, Jonas. Jeg synes, PISA-undersøgelsen er den bedste undersøgelse, man kan lave. Den undersøger i de vigtigste ting. Det handler bare om at have de rigtige lærere. Og fordi lærerne, de skal være veluddannede, og de skal være dygtige til at undervise. Alt lejen og det pædagogiske skal overlades til de mennesker, der har mere forstand på det. Godt. Og så lige for at få lidt gang i debatten her til sidst, så spørger jeg lige dig, Jonas. Hvad er det, du slet ikke kan fordrage ved Jens' syn på skoler? Jeg kan ikke fordrage det faktum, at Jens synes, at det bedste for Danmark er at uddanne en masse robotter. Det eneste, de robotter skal, er at vide de ting, som regeringen har bestemt, at de skal vide. Danmark bliver en stor fabrik, uden mennesker, der kan tænke en selvstændig tanke. Vi udnytter på ingen måde vores fulde potentiale. Jeg kan slet ikke holde ud at høre på dig og din laissez-faire ideologi. Hvis lærerne ikke kan holde styr på eleverne, så begynder de jo at holde styr på hinanden, og kun de stærke klarer sig. De elever, der kommer ud af din skole, er jo elever, der alle sammen tror, de skal ud og være chefer. Det holder jo ikke en meter. Eleverne er jo nødt til at lære noget disciplin og ydmyghed. Der er noget, du fuldstændig overser. Hvis alle de unge, nyuddannede mennesker, der kommer ud, er nogle overdisciplinerede og ydmygede mennesker, så der er ingen, der tør sige overmagten imod. Det er den måde, man skaber en diktaturstat, Jens. Det er sådan, man uddanner børn i Nordkorea. Nu skal du høre godt efter. Det er ikke folkeskolens job at skabe fuldendte mennesker. Når man kommer ud af folkeskolen, skal man have en masse viden og være parat til at gå videre. Det med at blive et dannet menneske sker, når man kommer videre i uddannelsessystemet. Jeg er ked af at måtte stoppe denne fremragende debat her, men der er desværre ikke mere tid. Men heldigvis er det ikke sidste gang, vi sender her fra Radiodebatten. Så lyt med næste gang det sker live fra Radiodebatten.